Helbergsgård, som ligger lige her til højre for mig, kan prale af at have skrevet Danmarks historie. Det er jo netop her, lige nøjagtigt her, at den militære besættelse sluttede i 1945. Og hvorfor blev det så lige her? Ja, her bag ved mig, der ligger bjerget. Og oppe på bjerget var et tysk batteri, som vi har fortalt tidligere, var hele kysten her, Kattegat-kysten. Den var spækket med tysk marinepersonel, der passede på kysten her. Man havde et batteri nede i Dokkedal, som vi tidligere har besøgt, og man havde også et stort batteri her oppe på bjerget ved Helbergsgård. Og det var ikke småting. Der var 13 kanoner deroppe, og de største var kaliber 7,5 cm, så det var altså noget, der ville noget deroppe. Der var der også en hel del personel knyttet til batteriet, der havde, var indrettet som et fort. Og da besættelsen nærmede sig sin afslutning der i maj 1945, så synes lokale frihedsfolk, at det kunne være skægt at drille dem endnu mere, end man havde gjort. Så klippede man telefonledningerne over, så de i princippet i hvert fald stod uden kontakt med omverdenen. Og da så frihedsbudskabet lød der 4. maj om aftenen, og man skulle til at holde befrielse fra næste morgen 5. maj kl. 8, ja, så hævdede han deroppe, ham der var boss her på foretagendet, at det kendte han ikke noget til. Han ville ikke overgive sig. Og han satte trumf bagved, fordi han havde også ansvaret for Als og Odde herude. Og der var den lokale lods, han var ikke til sinds at rette sig efter tyskerne nu, hvor han mente, de havde overgivet sig. Så det gjorde ham ikke, og det kom til at koste ham livet. Men altså herinde bagved ville man ikke overgive sig. Og så udviklede tingene sig jo i løbet af den 5., 6., 7. og 8. maj. Der skete stadigvæk ikke noget her i Helbergsgård. Men det gjorde der et andet sted i Danmark, nemlig på Bornholm. På Bornholm havde man også en kommandant, der ikke ville overgive sig. Og det var jo sådan lige på grænsen med, at det var den russiske interessesfære derude. Der var lidt stor politik omkring Bornholm, men det korte og det lange var, at den 9. maj om morgenen, så bombede man Rønne og Nexø, og så overgav han sig. Det hørte man jo også godt her i Helbergsgård, og så var man jo lidt bekymret for, at han også kunne bombes ud. For så vidste man jo godt, at husene dernede i byen, de var i akut fare. Og derfor gjorde man det, at man sendte bud til de nærmeste englændere. Og de var på det tidspunkt nået op til Randers. Derfor sendte man bud til Randers og siger, ude i Helbergsgård har vi stadigvæk en tysk kommandant, der ikke vil overgive sig. Og så sagde englænderne i Randers, jamen det vil vi godt hjælpe jer med. Vi sender en gruppe op til jer deroppe i Helbergsgård. Og ledsaget af den lokale læge som tolk, så sendte man 2 spejdervogne op om den 10. maj om morgenen, kom kørende op ad vejen mellem Randers og Hadsund. Og det var rygtes i Hadsund, at englænderne var på vej, så det blev et værre cirkus at komme igennem selve Hadsund og komme over den gamle jernbanebro, som mange måske husker, og igennem byen. Så der gik altså noget tid med det. Så det blev op ad eftermiddagen, inden man nåede ud til pladsen her, hvor vi står nu. Men der kom de så kørende, disse 2 spejdervogne med englændere, og den unge løjtnant Preps som kommandør. Og ung var han var ikke mere end 21 år, havde været med i krigen i 3 år, havde gjort landgang i Italien med eksempelvis. Så han var noget af en veteran, hvad det angår. Og da han kom kørende her med sine 2 spejdervogne, og han havde ikke i princippet mere end et maskingevær med, og så de personlige våben. Og han kiggede sig op bag ved mig. Og så kørte han her op foran, hvor jeg står. Og så hoppede man af, og så begyndte man at lave te, for det var lige ved 5 o'clock tea
T. Oppe hos tyskerne bagved, der kiggede man jo noget over englænderne, der stille og roligt her foran kanonmonerne begyndte at lave deres Farwitz Glock 10. Det har øjensynligt sat lidt gang i diskussionerne. Yderligere skete der det, at folk kom strømmende til her. Og de kom med smørbrød til de, jeg havde nær sagt, stakkels englændere, som virkelig guffede dansk smørbrød i sig, så det forslog noget. Og det hele taget var det mere et gedemarked her foran, end det var egentlig en, en dramatisk krigsbegivenhed, der var ved at udspille sig. Det gav som sagt diskussioner deroppe, og på et tidspunkt fik andre taget magten, og man tvang kommandanten til at overgive sig. Og det skete altså her ved Helbergsgård den 10. maj, cirka kl. 18 om eftermiddagen. Og vi har været i arkiverne, fordi vi kan godt sætte vores seere ind i, hvordan det så ud, da man overgav sig. Prøv at kigge her. Typisk var tyskerne bevæbnede. Englænderne rørte ikke deres våben.